Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder og leger med cirkelkittet. Cirkelkittet er sådan en ting, du kan montere på din Faf eller Husqvarna vikingsymaskine. Stort set alle modeller kan køre med cirkelkittet. Men til cirkelkittet er der også kommet de her ekstra templates, ekstra linealer, som man kan kombinere til sit cirkelkit. Og der kan man for eksempel lave fine hjerter. Der kan laves mange forskellige fasoner med de her skabeloner, men i dag skal vi prøve at lave hjertet. Så den her template, den har nogle linjer, og de linjer, de refererer med tal til de tal, der står på din lineal. Og så er der nogle markeringer, som vi skal bruge til at tegne op efter. Der er en fin skabelon eller oversigt her, til at fange de forskellige, om det er hjerter, eller det er blomster, eller blade, eller det er små katte, eller hvad det nu er, man skal lave. Der er i hvert fald vist en masse forskellige muligheder. Men i dag skal vi prøve at lave hjertet. Det, jeg har lavet hjertet i, det er i filt. Dekorationsfilt eller bordfilt. Det skal være en god fast filt, og hvis det er en lidt blødere filt, du har fat i, så kan man eventuelt stryge to lag sammen med Flisofix først. Og de markeringer, vi skal have brug for, de er her, vil jeg bruge en størrelse 10. Så det vil sige, at jeg skal lede efter alle de tal, hvor der står 10. Så i hjertet, der skal jeg have fat i spidsen af hjertet her ved 10'eren. Og følge op og tage de sorte markeringer, der ender heroppe. Men så skal jeg også ind og finde de centreringspunkter, jeg skal bruge til at lave buerne op i hjertet. Så der skal jeg også have markeret 10'eren her. Og så midten, og så 10'eren her. Midten, det er det, der simpelthen bliver spidsen hernede i hjertet. Så de seks markeringer skal jeg lige have markeret. Så det ligger jeg her oven på mit filt. Og så bruger jeg her min Sewline markeringspen. Den kan jeg tegne hvidt med lige i det her tilfælde. Og det er jo i hvert fald praktisk, når jeg har valgt sort filt. Så ned med spidsen her, så jeg kan få den ned i bunden, men der skal selvfølgelig lige være plads til, at jeg har noget at sy på. Og så markerer jeg spidsen af hjertet og følger 10'er-linjerne op her. Og så skal jeg have midten her, og så skal jeg have nåleindstikspunkterne ved nummer 10 igen. Sådan her. Så nu har jeg punkterne her. Jeg laver dem lige lidt større, så I også kan se med. Og her. Det er de punkter, jeg skal bruge og sy efter. Og selve spidsen af hjertet, der bruger man ikke cirkelapparatet. Så der bruger jeg lige linealen her til at tegne linjen, jeg skal sy efter. Sådan her. Så har jeg øvet mig lidt i hvilken søm, og der bruger jeg jo lige en prøve af filten til at finde ud af, jamen hvad har jeg lyst til at have markering rundt i hjertet. Jeg har brugt en metaltråd, en Gütermann metaltråd, og jeg har sat en topstitchnål i med et stort øje, så min metaltråd glider lidt igennem. Og jeg er kommet frem til, at jeg gerne vil have denne her elastiske lige ud søm, som giver sådan en lidt diagonal vinkel. Og det kan være alle mulige. I har så mange sjove sømme på symaskinen, så det er bare med at prøve af. Men en god idé er lige at lave testen i det materiale, som I skal sy i. Det er almindelig undertråd, der er ikke metaltråd på undersiden. Så skal jeg i gang med at sy hjertet, og der er lige en lille kvik oversigt her, der ligesom viser, at vi starter her og syr rundt og ned i spidsen, og så rundt igen. Så det første punkt, jeg skal have sat nålen i, det er den her, som bliver sådan et centreringspunkt, vi skal dreje rundt om. Og så har jeg sat skyderen hen på cirkellinealen på 10. Og så skal jeg så lige ind og fange og have nålen ned i det hul, der er her.
Sådan der. Og så kører jeg lige trykfoden tilbage, så jeg rammer punktet her. Der er jeg nede i spidsen, bunden af spidsen af hjertet. Der. Og jeg har min søm klar her, min elastiske lige ud søm. Og så sørger nålen for, at jeg nu svinger rundt om det center, jeg har her. Så jeg skal bare med let hånd støtte stoffet her rundt. Og jeg bliver imponeret hver gang om, hvor fint det bare kører. Og om lidt møder jeg så punktet herovre. Så nærmer vi os punktet. Og når jeg lige præcis rammer punktet, det gør jeg her. Stopper lige med nålen nede. Så skal nålen her op, fordi nu skal jeg fortsætte lige ud ned til spidsen her. Og så sætter jeg lige farten ned. Og ned, så jeg rammer spidsen. Sådan der. Og så vender vi at køre op langs med stregen her i den anden side. Og så skal jeg op og ramme punktet her. Stop med nålen nede. Og så skal vi bruge centreringspunktet her i den anden side. Så jeg sætter lige først nålen igennem. Og den skal så ned i punktet her igen. Sådan. Og så kører vi rundt i karusellen en gang til. Og så skal jeg ned og ramme punktet her igen. Og det skulle gerne komme af sig selv. Sådan der. Så lapper den lige så fint over her. Vi slutter lige af med en lille hæftning her. Så. Op med nålen. Og lige af med trådene her. Og så har vi et flot hjerte. Jeg ved ikke, om nogen af jer har prøvet at klippe et hjerte i fri hånd, eller bare lige tænke, man kan lige lave et pænt hjerte. Jeg synes, det er utrolig svært at få de fasoner til at se harmoniske ud. Så synes jeg, det kunne være sjovt at dekorere her, så det ligesom kommer til at ligne et flettet hjerte. Og det kan selvfølgelig også gøres på mange måder, med fri hånd eller hvad man nu har lyst til. Men jeg vil godt lige tegne nogle linjer op, så jeg har noget at male efter. Og jeg har sådan cirka 8 cm fra spidsen og over til kanten, så det måler jeg lige op af spidsen her. 8 cm. Og så laver jeg lige nogle markeringer for cirka en tredjedel. Og det samme her. 8. Sådan. Og så tegner vi lige en linje over til spidsen af hjertet.
Og så skal vi lige have tredjedelerne sat ind her på den her linje også. Sådan, og så kan jeg lige lave de her linjer, så vi ligesom får et udtryk af, at det ser ud som om, at det er et flettet hjerte. Og linjerne her, jeg tegner med min Sewline pen, jamen dem kan jeg enten bruge viskelæder til at fjerne med bagefter, eller lige stryge væk med et dampet klæde til sidst, når jeg er færdig med at bruge mine optegninger. Så har jeg nu optegningerne, og her bruger jeg så det her Odishine glitter, som jeg pensler på. Men det kunne også være, at jeg bare vil sy de her sømme med den samme søm. Der er jo simpelthen så mange muligheder, så det kunne også være en måde at dekorere på og simpelthen fortsætte med at sy med sømmene her. Og Odishine glitter geléen her, hvis du skal se lidt mere om og bruge det, så kan du følge vores YouTube-video. Men det pensler jeg simpelthen stille og roligt på her. Med en pensel fylder jeg de her felter ud, så det kommer til at ligne et flettet hjerte. Og det er et gelé-materiale, så det løber ingen steder. Det skal sådan lige så stille skubbes ud til alle kanter. Så det er faktisk noget, man kan være med i mange aldersgrupper, hele det her projekt. Nu er jeg den type, der altid tegnet uden for stregerne i malebogen. Jeg ved ikke, om I kender det. Så det kommer jeg sikkert også til her. Men lige så stille og roligt, så arbejder jeg det her gelé ud til kanterne. Og så får jeg fyldt de her fem felter op. Bare lidt på ad gangen. Sådan her. Og sådan fortsætter jeg nu med de fem felter her. Og sådan fortsætter man simpelthen, så man får udfyldt de fem felter. Og til sidst slutter man af med at klippe hjertet ud. Jeg har cirka en halv centimeters kant ind til stikningen. Og her valgte jeg at klippe det med en strop, så det enten kan komme op og hænge som noget dørepynt eller på juletræet. Men man kan også klippe det uden stroppen, og så bruge det som en lille dækserviet til sin kaffekop, som en lille mockrock. Mulighederne er så mange. Men sjovt er det at bruge cirkelapparatet med de ekstra templates linealer. Der er bare muligheder, og fantasien skal slippes løs. En rigtig god fornøjelse.